Når vi taler om religiøse mindretal i Danmark, så er det næsten altid muslimer, vi taler om. Men der er mange andre mindretal, og Erling Tidemand tilhører et af dem. Han er tidligere formand for Etisk Råd og tidligere amtsborgmester i Vejle Amt, og så er han katolik. Dem er der ca. 40-50.000 af her i landet. Til sammenligning er vi knap 4,5 millioner folkekirkemedlemmer. Mød Erling Tidemand i programmet Søstrene Bisp til en samtale om, hvordan det er at være en del af et religiøst mindretal. Søstrene Bisp er programmet, hvor der er plads til at fordybe sig i en samtale om alt mellem himmel og jord.